Ja, Herr Pillefinger, du willst hier die Firma, Herr Telefon. Ja, hallo, wer Ja, der Lars. Ja, har du et problem? Det her, det er pillefinger-problemet på programmet. Du ved godt, du bliver filmet på YouTube lige nu. Ja, det ved jeg godt, men jeg vil bare spørge, du ved, jeg har sådan en falsk skærm, men jeg ved ikke, hvordan man bruger den. Jamen, det kunne du bare sagt. Så nemt er det. Du tager den. Smider den væk og hopper ud fra den og hopper ud for bjerget. Sådan er det bare. Og så, ja, så har du brugt den. Du skal bare lige mærke den. Så har du flyvende vinger. Ja, ja. Jamen, det prøver jeg nemlig. Jeg står nemlig ude for klippen nu. Du skal, ja, det er ikke så godt, at du står der nu, imens, okay, så skidt det. Værsgo og hop. Hvad sagde du ikke, det virkede? Nej, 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 du kommer nok til at dø. Nej, nej, nej.